Hey folkens, vi tager lige det næste afsnit med det samme. Og nummer 32 er halvvejs uploadet, det er fint. Hvad i? Sådan der. Jeg skal lige have en skudsikker vest. Og der var ikke særlig meget liv, jeg mistede den der parkør. Hey, de er da totalt ens. Er de? Næ, næsten. Vi kører over til... Nej, vi tager Jerry, den her. Ja, Jerry Rock. Ja. Og hvis I ikke kan huske det, så er Gerald, han er en af Peggy's brødre. Så vidt jeg husker, den anden ældste eller sådan noget. Catch me if you can. Vi skal med baghaven. Ah, nu kan jeg godt huske, hvad der. Tager den her. Ah, shit. You're about to be a statistic. Nej, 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 ikke nu, ikke nu, ikke nu, ikke nu. Kom nu. Think about it, asshole. You know the drill. Get out, hands off. Hvorfor skulle den der hjemløs også lige ligge der? Ah, come on. Yes. Som sagt gennemført GTA 4 16-17 gange eller sådan noget. Jeg har taget den her mission om et par gange også. Men jeg har aldrig været ude for, at der lå en hjemløs der. You fucking twist!
God damn. Nå, ellers håber vi på at kunne beholde bilen. Vi kan prøve en enkelt ting. Nå. Lad os fange den i luften. Så den kan vi ikke få. Jeg kan bare lade være med at stå der, hvor jeg skal køre. Det var så ikke lige det, du skulle. Så skal vi følge efter dem op til... Ja, hvad er det egentlig? Jeg tror, det er en eller anden form for fabrik eller et eller andet. Meget lille fabrik. Eller også er det en eller anden... Jeg ved det ikke. Altså der er skorsten. Og der er siloer. Og det er en lille bygning. Jeg ved ikke hvad det er. Et eller andet er det i hvert fald. Svin hentede dem. Nu må man godt køre den vej. For der er ikke noget sket længere. Bare køre ind over her. Fordi man skal holde herovre et sted.
Yes. Der. Så får man bilen og funke. Jerry. Detonate. Ah, bygningen er større end jeg husker. Så det kan jo godt være en fabrik. Got me surrounded. Oh, det der han er. It's you on me. Sådan der. Catch me first. Yeah, that's the thing. You have to catch me. Then I can bring. Exit. Men jeg kan stadig noget ved at ryste dem over. Vi gemmer i det nye safehouse. Åh, oh, damn. Kom så, kom så. Yes! Sådan skal det gøres. Fuck this! Åh, oh, shit, oh, shit, oh, shit. Så. Jerry, I hit the Ancelotti's crew real hard. Everyone got taken down. The rest of them should think the Albanian muscle is making a play. Yeah, I knew my brother wouldn't put his faith in a bum. He'll be at them elbows and throat. That's step one of the plan's complete. Come see me. We'll talk about step two. Ej, hvor jeg glæder mig til GTA 5. Som jeg siger i afsnit nummer 33, så har jeg jo lige set den der video med gameplay fra GTA 5. Og ja, det er jo, som jeg siger, en must-watch video. Fordi at den er simpelthen så fed, og man får nogle fede informationer også. Men jeg vil tage af for nu. Hej.